I dag skal vi tjene B-box til jer. Til at hjælpe mig har jeg selveste Ultra Gamings egen Flowish med i studiet. Vi spiller nemlig 1000 B-box per kill, og dem kan I få jeres små fede fingre i, hvis I hænger på. Vi spiller altså en duo. For hvert kill får vi 1000 V-Bucks. Efter gamet skal vi ind i itemshoppen. Vi skal altså købe et outfit, som er en pickaxe, et skin, et backbling og måske også en dans, hvis man kan få fingrene i sådan en. Hold da op, der lander hele serveren. Hele serveren? Jamen hvad hvis du dør, hvad så? Det gør jeg ikke. Hvad hvis du kun tjener 3000 V-Bucks, hvad så? Det gør jeg bare ikke. Og jeg skal jo huske derude, at lige meget hvor mange skins man har, så bliver man altså ikke bedre til spillet. Flowish han kunne spille med default skin og stadigvæk tør røv jer alle sammen. Altså det er no stress. Oi. En død. En død? Selvfølgelig, chef. En død, så har du allerede tjent 1000 V-Bucks. Åh, jeg har fået en lille pump. Jeg bliver pusher. Yes, du bliver pusher. Jeg kan lide at høre, at du bliver pusher. Har du nakket en? Okay, du har Flores allerede tjent 2000 V-Bucks. Jeg løber stadigvæk rundt og bare prøver at se, om jeg kan finde noget loot. En til død, selvfølgelig. Det er en til død? Det er 3 kills. Har du allerede 3000 V-Bucks? Hvor mange du har, Sikke? Jamen, jeg har ja, lige præcis. Åh, oh, hør lige noget musik herinde i bilen. Okay. Oj, der er en her. En. Ja, han er i hvert fald ikke levende mere. Hvor mange kills har du nu? 4? Du har allerede tjent 4000 V-Bucks, bro. Du nakker bare folk. Jeg kører bare rundt og musik her. Jeg kan godt se, hvem der er veteranen. Okay. Åh, jeg ser altså nogen her. Nej, det gør du ikke. Er det så ingen kan ramme? Hold kæft, der er langt over til dig! Jeg troede, du var lige herovre, du var. Du var bare en million km væk, jo. Ah, to kan smør. Hvad? Jeg var sex nu. Jeg har ikke engang set en modstander. Nej. Jeg kan være, du bare skal blive med det. Oj, der kommer en helikopter til mig. Yes, du dør nu! Åh, hvor må du godt gøre det der? Det ved jeg ikke. Jeg gjorde det i hvert fald på ham. Han døde i hvert fald. Han løber ikke mere. Flores, han har allerede tjent 8000 B-Bucks, og jeg har tjent 0. Bro, kan du ikke lige give mig et kill? Åh, oh, 63. Bro, oh, så er jeg sgu i fight her, gutter. Okay, endnu en dog. Jeg kan matche. De stikker af fra mig, dem her! Jeg er en presset mand her, og må ikke døde. Og jeg cracker. Okay. Der er altså 10 kills nu. Har du 10 kills? Hvordan går den? Jeg har nokket en. Okay, brændbarm. 2 kills! Yes, jeg har tjent min første 2000 V-Bucks. Lad være med at kigge over på Flores. Han har ikke tjent 10.000 overhovedet nu. Nej. Alt det er løgn. Kom så. Flyv. Åh, oh, jeg har beskidt mig. Men nu skal jeg altså finde noget shield. Jeg er altså... Endelig på. Jeg skal beskidt den her, bro. Jeg har ikke mere at pygge med. Jeg er død! Du er stået her. Han shanker mig! Ja, jeg har kun tjent 2.000. Nu har tjent 10.000. Ej, det er det værste game, jeg nogensinde har lavet i mit liv, og så må du godt sidde og skyde 10. Og der er nogen der. De kørte ind i riften, bro. Med trucken. Der bliver der bare sådan en truck med. De er derinde. Oh, der er ikke, du har ikke mange mats. Ej, der mister du det skud, bro. Ja, tag nu slap mig. Se, men det jeg så bare gør, det er, at jeg kan brænde noget på væggen, tager væggen, træffer mig ind, knokker ind. Ikke? Så nemt kan det gøres. Altså, jeg prøvede sådan her en match. Altså, du er den varmeste fornøjspiller, jeg kender. Du skal have 12.000 V-Bucks. Oj, ser du ham der? Det er måske 1.000 V-Bucks mere, jeg ser. Fuck. Okay. Det er så varmt nu her. Det er ikke dårligt. Han døde sådan. Han blev bange. 13.000 V-Bucks. Må du godt bare blive ved? Ja. Sådan kan det gøres. Oh, du dør her. Du dør her, Flores. Du spiller for smart nu. Jeg kan mærke det. Okay, du får et kill der.
Helt men du får ikke noget HP af kældet. Det er fint. Jeg har ikke brug for HP. jeg rammer ingenting. Lukas, han har altså 16 kills nu, okay. Jan. Det betyder, at han skal have 16.000 V-Bucks. Nå, der var en til. Så er der kun to tilbage. Men jeg kan sige, der er kun én vej. Og det er fremad. Er vi enige, eller hvad? Og det er frem imod V-Bucks. Det er lige meget, hvor god man er. Der er én vej, det er fremad. Kom så, mand. Oj, oj, det var den første. Oj, opa, opa. Den er helt smart her. Min pickaxe ham. Jeg skal have min V-Bucks. 18.000 V-Bucks til Blåvis nu. Kan han pickaxe den sidste? 19 kills, 19.000 V-Bucks. Mig, 2 kills. Verdens dårligste game. 2.000 V-Bucks. Wow, du får mig til at se rigtig dårlig ud. Jeg havde også vildt dårlig. Det er virkelig irriterende. Og husk derude, at i næste video, der bruger vi V-Bucksene og laver et modeshow for jer. Der kan I vinde V-Bucksene, som Flowison ikke har brugt. Og der må I rigtig gerne kommentere, hvad for en skin, I vil bruge jeres V-Bucks på. Ellers så kan I se meget mere Ultra Gaming lige her. Og I kan subscribe lige her. Tusind tak, fordi I så med, og tak, fordi du kom. Vi ses igen. Tak, fordi du var fuld af V-Bucks. Jamen, du er virkelig varm. Altså, hvor er du varm?